I den her video skal I se, hvordan man kan skrive en tekst på sin iPad eller sin iPhone ved at tale til den. Allerførst så skal man sikre sig, at man har Siri slået til, og det gør man ind under indstillinger og under Siri. Lige sikre sig, at den er tæt. Så åbner man det program, som man gerne vil skrive i. Det kunne for eksempel være det program, der hedder Pages, hvis man har det. I opretter et dokument her. Og når vi nu har tændt Siri, så kan vi nede for neden se, at vi har en tast med en mikrofon på. Og den prøver jeg at tænde. Og nu skriver min iPad det, jeg siger. Det vil altså sige, at når jeg har Siri slået til, så kan jeg med mikrofontasten hernede styre det sådan, så at den optager og skriver det, som jeg siger. Man skal huske, at når man skal fortælle den, hvornår man skal sætte tegn, det vil altså sige punktummer og kommaer, og hvornår man skal skifte linje. Det prøver vi lige. Husk, at du skal sætte tegn, punktum, ny linje. Nu skriver jeg videre på min tekst. Punktum. Sådan. Hvis ikke man har det program, der hedder Pages, så kan man også bruge det, der hedder Noter, og skrive ind i det. Nu skriver jeg med Siri i Noter. Jeg kan markere min tekst her, og kopiere den, og så kan jeg lægge den over i et andet program, for eksempel i Google Drive. Det var lidt om, hvordan man går fra tale til tekst på sin iPad eller sin iPhone.